Og så skal du bare... Selvfølgelig er det et farligt dyr, så selvfølgelig skal han være rigtig bedøvet. Frank, vil du ikke hjælpe mig med at holde hovedet? Vi ved fra mennesker, der har et samme problem, at de har ondt. Og når man har et dyr under sit eget ansvar, og dyret ikke selv kan gøre noget ved det, så har man et ansvar for at gøre noget ved det, så den bliver smertefri og infektionsfri. Skal du lige vente på den, eller trykke her? 73. Yes. Inden for de sidste halvsnes år, hvor der er kommet flere dyrlæger i de zoologiske haver, så er der bedre mulighed for at opdage skavankerne tidligere og gribe ind på et tidligere tidspunkt, og dermed bedre for dyrene. For mig at se, så før var det en gang om året, nu er det en gang om måneden, jeg er ude at behandle. Det var ved en suge. Det har intet, absolut intet at gøre med at sælge billetter. Det her gør vi for tigerens velfærd, for at undgå, at han får smerter, for at undgå, at han får infektion. Så vil bare give ham i hjem, så... Jo.